I dag der laver vi Ding Dong DJ, som er et YouTube-program. Så jeg er klar til, at vi får besøg af William Winding i dag. Han skal være spotless. Ej, hvor er det fedt med den her sol. Ja, det er et fedt sted at komme op for et barn, det her. Og så optager jeg en time, hvor DJ'en står og spiller noget fed musik. Og når vi har lyttet til det, så tager vi en snak herovre i sofaen. Og hele ideen med det her rum er i virkeligheden den YouTube-kanal. Eller det er sådan min måde at hænge ud med mine kollegaer og høre fed musik.